Det er så træningsvideo med Mads Holmgaard. Det skal ikke ud til siden. Skal du ikke forklare, hvad det er, du laver? Det til højre, og så skal det være den tredje skole. Tæller i. 8, 9, Jeg vil sige, 8, 9. vi har kun optaget 20 sekunders video, så det går ikke så stærkt. Du støtter ikke også? Nej, det var sgu ikke. Nå, okay. Ja, 10, 30, siger vi. Og hvad så? 30. Og så er det også igen lidt. Det samme bold til venstre. Hvor længe skal de være op? Bare ja, sådan 5 sekunders tid. Aha, okay. Så siger vi, der er gået 30, og hvad så? Og så er det op igen. Og så er det bare lige frem i 30 sekunder. Og hvor tit gør du det? Morgen og aften. Hold da op. Og så er det håndboldtræning. Og hvad så? Det var højre, venstre, lige ud, og så forfra? Det skal være over hovedet. Og det gør sådan 5 gange. 5 gange? Ja. Okay. Er der noget, du vil sige her til slut? Ja, det er hårdt. Okay.